Den kontrastrige lille bromgås ses hovedsageligt på træk igennem Danmark i oktober måned. Man hører ofte bromgåsen, før man ser den, da den kommer med det, man næsten vil kalde bjeffen i form af dens flugtkald. Kaldet bruges til at holde kontakt med flokken. Normalt er det i den sydvestlige del af landet, at man ser allerflest bromgæs, og mange af bromgæsene overvintrer også i Vadehavet. Lige netop i år har der været rigtig meget østlig vind i oktober måned, og det betyder, at man i den østlige del af landet har kunnet opleve mange flere bromgæs end normalt. For eksempel har der et par dage på Vestamager været over 20.000 bromgæs forbi. Man kan dog også være heldig at opleve en masse rastende bromgæs. Det kan blandt andet være rigtig højarktiske gæs, som har fløjet længe og derfor har brug for et hvil, hvor de fylder depoterne op, hovedsageligt med græs her i de senere måneder. Er man så heldig at støde på bromgæs, så kan man tit også komme tæt på dem, da det ikke er en særlig sky fugl, netop fordi de ikke er så vant til mennesker. Førhen ynglede bromgåsen primært i Nordatlanten, men de senere år er den blevet mere og mere almindelig i Østersø og Nordsøområdet. Det betyder også, at vi har fået bramgås som ynglefugl herhjemme i Danmark. I 1992 oplevede man det første ynglepar på Saltholm, og siden da er det gået stærkt. For 5 år siden var der hele 1300 ynglepar, og den dag i dag formoder man, at der er endnu flere.